Det er tjenestelig ordre, eller snøst. Oh! Nej, det er fandme for meget. Hvad er det for en klokke op? Jeg kan huske det. Selvfølgelig kan jeg huske det. I har tabt det hele natten, ikke rigtigt? Skal vi lige have, vent, inden I gør det, så skal vi lige have forklaringen. Hvad skal der ske nu? Jamen, vi skal synge. Oh, ja. Vi skal synge en sang, fordi at vi valgte at prioritere vores tid forkert. Aha. Værsgo. På tre. Sidste chance, sidste søg, kom så. 1, 2, 3. Jeg drager ud på livets vej. Jeg har et enkelt mål. Pokémon og fanger jeg. Min vilje er stål. Jeg vil rejse ud i det blå. Lille overalt. Og jeg vil træne Pokémon. Det er noget, jeg har valgt. Pokémon! Pokémon!